Efterfølgende, som blev lavet i Europa. Derfor var det naturligt, at min første spaghetti western, Hævn for Alice, det var helt baseret på hans stil, sådan set. Men det, jeg så ville prøve her med min nye western, det var, at jeg ville arbejde med Sergio Corbucci i stedet for, som også lavede en masse rigtig gode westerns. Men han levede lidt i skyggen af Sergio Leone, og derfor kan man sige, at han blev kaldt for den anden Sergio. I forhold til Sergio Leone, så har Sergio Corbucci's hans klipning, den er meget sådan rå og uraffineret. Og det er sådan altså det er som om der er nogle småfejl, der er nogle indstillinger, der var for lang tid og nogle der kommer for pludseligt og sådan noget, men på en eller anden måde så har det sin charme, fordi at det er bare sådan han arbejder simpelthen, altså. Og man kan sige, nu når vi snakker om klipning, så hvad volden angår, så er det, så går Sergio Corbucci, han går faktisk, jeg vil ikke sige, det er et skridt tilbage, men han går lidt tilbage til den der klassiske Hollywood-måde at klippe på, hvad volden angår, med at man først ser en person, der har et våben, som så bliver affyret, og så klipper vi så til alle de personer, der bliver skudt ned med det våben. Men han redder det så lidt, fordi han har meget, for det første meget mere blod i sin film. I Leones film, når nogen bliver skudt, så falder personerne bare om, mens i Corbuccis film, så bliver det som regel klippet, og så ser man pludselig, at de ligger med blod i hele hovedet og sådan nogle ting. En meget sjov ting, som jeg godt kan lide, når man skal sammenligne de to Sergios måder at lave vold på, det er i både i Sergio Leones In Neverfull Dollars og i Corbuccis The Hellbenders, der har begge film har en sådan en massakrescene ned ved en flod, hvor der er en konvoj af soldater, der bliver massakreret, simpelthen. I Neverfull Dollars, som Leone instruerede, som kom før The Hellbenders, der har vi det her med, at der er ikke noget blod eller nogen andre make-up effekter på nogen måde. De falder simpelthen bare om, når de bliver ramt. Sådan, det ser sådan lidt meget, meget teatralsk og meget, meget falsk ud og sådan noget. Hvorimod i Corbuccis lignende sekvens fra The Hellbenders, jamen der er altså noget med, der bliver de ramt med et grusomt resultat til følge. Der ser man blodet, der farver deres blå uniform rød, og de falder ned i vandet, og der kommer blod ud i vandet, så vandet bliver rødt og sådan noget. Det ser rigtig, rigtig fedt ud. Og et andet tidspunkt, hvor han gør det på, det er jo selvfølgelig i The Great Silence, hvor du har det her fuldstændig snehvide landskab. Og så kommer der blod ned på det snehvide landskab. Jamen så er det sådan en stor kontrast, og det ser utroligt fedt ud, synes jeg personligt. Den største forskel fra Leone til Corbucci, det er, at Corbucci, han er meget mere voldelig end Leone. Det er ikke så meget mængden af vold, men mere udpenslingen af volden. I Leones film, der optræder meget, meget sjældent blod af nogen art. Måske ser man et lille hul eller et eller andet, f.eks. i slutningen af Once Upon a Time in the West, hvor Frank han bliver skudt. Man kan godt se, at han er blevet ramt. Der er et lille hul, men det er ikke sådan, at det pisser ud af blod eller noget som helst. Hvorimod i Sergio Corbuccis film, der er det meget udpenslet. Folk får skudt tommelfinger af, og deres hænder i smadret, og skåret ørerne af og sådan noget. Det er Leones film, de var voldelige, men Corbucci, han trækker den helt ud. Sergio Corbucci's slagsmålsekvenser er også væsentligt anderledes end Leones er. I Leones film var der som regel en tæskescene, hvor han fik en røvfugl eller sådan et eller andet. Men det er meget stille og roligt. Der er panoreringer, når man ser, at han bliver væltet lidt rundt og får nogle bank og sådan noget.
så får han lidt tæsk, og han får lidt slag og spark i maven og sådan lidt, og så bliver han kastet frem og tilbage mellem de forskellige voldspersoner. I modsætning til Gabuchis film, hvor at, når der er slagsmål, som der som regel er, så er det virkelig sådan noget med, at kameraet den kører rundt, og sådan, det er meget sådan forvirrende, eller det giver mere liv i den her tæsk-scene på en eller anden måde. Det er meget, meget mere sådan up close and personal, det er meget sådan... De virker meget mere intense et eller andet sted. Et godt eksempel, det er bare slagsmålet i Django, hvor det hele det bare, altså det bare flyver rundt, og det er lidt kaotisk, og fordi du har den her rystende funktion, så virker det utrolig voldsomt og sådan noget. Og igen, der kan du virkelig understrege i lydsiden ved at sætte et eller andet bam, bum, crash, eller et eller andet vildt overdrevet lydeffekt på, sådan så det igen, så det bliver bare blevet skruet på bare blevet skruet for volden, ikke? Der bliver meget brugt miljøet og sådan noget også. Så det er sådan noget med at tage fat i en stol, og så tæsk den her stol mod vedkommende, eller smadre hinanden ind i klaveret, eller sådan et eller andet. Smadre hinanden i hovedet med en sten, eller sådan noget. Ja, det er jo meget realistisk. Altså, hvis jeg står slås med et eller andet stort brød, så vil jeg selvfølgelig også tage en stol eller et eller andet til hjælp, og så smadre det i skallen på ham, ikke? På samme måde, så manglede der jo også lidt en tæskescene til min person i Strejferens Hævn, fordi han slap næsten for godt fra det i Hævn for Alice, og i Strejferens Hævn, der tænkte jeg, den her gang, der skal han have en rigtig røvfuld, altså han skal virkelig tæskes igennem. Ligesom Django, han får smadret sine fingre, eller Kabuchis film The Great Silence, hvor hovedpersonen, han får hænderne ned i nogle gløder, så skal han her, han skal altså også bare få en rigtig røvfuld. Så han får brækket sin arm, og han får simpelthen så mange tæsk i hovedet med et bat, eller med et økseskaft sådan set. Få ham op på knæ. En sjov kontrast mellem Sergio Leone og Sergio Corbucci, det er også, at i Leones film, der slutter westernfilm af med en duel til sidst. Vi har skurken og helten, eller antihelten, som man kan sige, som står over for hinanden, og de står og skuler på hinanden et godt stykke tid, og så får lov til at skyde. Men i modsætning til det, så i Corbuccis film, så er der som regel ikke nogen duel. Det er bare, lige pludselig dør skurken nærmest bare. De står måske over for hinanden et kort øjeblik, og så siger de bare, pff, og så dør han. Det er ikke sådan noget med at trække tiden ud, de står og luger på hinanden i lang tid og sådan noget. Man kan se i eksemplet med Django, der er Django får smadret sine hænder, de bliver simpelthen fuldstændig tæsket i stykker. Så han står der, og han kan jo ikke bare stå overfor ham, så skal de trække sådan. Så Django, han er i stedet for sat sig hen på en kirkegård, og så sidder han med sin pistol på et kors, og så sidder han har jo brækket sine hænder, så han kan slet ikke holde pistolen. Så han sidder sådan her og skyde med sine smadrede hænder sådan her. Og skurken står ikke bare overfor ham. Han står meget langt væk. Han har 5 håndlanger med sig. Så det er jo slet ikke på samme måde den der ærefulde duel. Skurken kommer bare med 5 mand, og så står de bare der. 5 mand mod en, der har brækket hænder. Så det er totalt unfair odds. Men alligevel så lykkes det så Django at få smadret den her skurk. Han skyder alle 6 mand med brækket hænder og på åndssvagt lang afstand. Men det ser helt vildt fedt ud alligevel, og det ser bare så overlegent ud. Og det var lidt det samme, jeg også har gjort i slutduellen i min film. Fordi jeg synes, det er fascinerende et eller andet sted, det der med, at der ikke er den der lange duel som Leones film. Så da Bjarke, han også står deroppe på bakken, og Strejferen, han står nede i bunden, så får han slet ikke lov til at reagere, stort set. Bjarke, han trækker, og så, så bliver han bare skudt, uden han har nogen chance overhovedet, faktisk. Og det er også temmelig lang afstand, og Strejferen, han trækker også utrolig hurtigt. Så jeg synes bare, det er fedt et eller andet sted, at det er den der overlegne stil at vinde på, uden at det er den der ære i det på samme måde. Hvad fanden var det, jeg sagde til ham, ikke at skyde? Det er også meget typisk for Corbucci, at han har også trukket meget mere på realismen. Leones film er et eller andet sted lidt urealistiske, på den måde, at når man står med en revolver i hånden, så kan man altså ikke ramme noget ved at stå og skyde sådan her nede fra hoften. Det kan simpelthen ingen mening. Men det ser alligevel godt ud, og et eller andet sted, så kan det også lade sig gøre. Men Corbucci, han trækker den endnu længere. Han går helt ud i urealisme.
som med Django, der simpelthen skyder fra den der åndssvagt lange afstand med brækkede hænder. I hans lidt mere ironiske western, Compañeros, der trækker han den endnu længere. Der er det fedeste shot på et tidspunkt, hvor den ene af hovedpersonerne, spillet af Franco Nero, som også spiller Django, han står på en bakketop. Han står med en riffel i hånden, men han har ikke noget kikkertigte på. Han står med en kikkert i hånden i stedet for sådan her. Og så plukker han simpelthen et tårn lavet af sten i smadder med det her. Det er jo totalt urealistisk. Jeg har ikke set noget så urealistisk nogensinde næsten, men det ser så fedt ud. Og bagefter så rider han ned den her by, og så kaster han sig ind for fat i en Gatling gun. Og så løber han, og så plukker han bare alle de her mennesker. Han plukker helt her på den her måde. Det giver, som sagt, overhovedet ingen mening, men det ser bare så fedt ud. Det interessante med spaghetti westerns er jo også, at som regel, så er hovedpersonen ikke en helt, men en antihelt. Og det var Leone igen, som introducerede ham med sin første film, In Neufeld Dollars. Men Sacco Cobucci, han tager også antihelten og skubber ham et stykke længere mod skurken, kan man nærmest sige. Hans hovedperson er simpelthen nærmest endnu mere antiheltet. Ja, det hænger jo selvfølgelig også sammen med hans personer. De er meget sådan, de er meget, meget wicked i forhold til Leones. Hovedpersonen i The Great Silence, som bliver kaldt Silencio, eller bare Silence, han går også rundt og plukker tommelfingrene af folk og sådan noget, hvilket jo et eller andet sted virker ret brutal på en eller anden måde. Han siger jo heller ikke en skid, at han har den der meget karakteristiske Mauser-pistol. Og han har igen det der med, at han skyder ikke nogen bare for at skyde dem. Han skyder dem kun i selvforsvar, så han provokerer dem til at trække først. Og så har han det der moralkodex eller et eller andet indbygget i sig, så hvis de skyder på mig først, og de ikke rammer, så kan jeg godt tillade mig at skyde på dem. Så kan han ikke blive beskyldt for at have myrdet nogen, så er det jo selvforsvar. Hovedpersonens karakteristiske træk i Cabuccis film, de er gerne lidt mere, lidt mere karikeret, lidt mere afgrundet. For eksempel Django, han er jo, altså, du ser den her skikkelse, der kommer gående med, der slipper på en kiste, altså, så er du ikke tvivl om, så er der et eller andet. Så er der ulem mosen på en eller anden måde. Hovedpersonen Django, han trækker bare, hvis nogen provokerer ham, så plukker han den. Helt uden at der sådan er trækket op for spænding eller noget. Der er ingen, der ved, at ham er han, der skulle tænke sig at skyde nu. Lige så trækker han bare, så plukker han bare de her folk, som har generet ham. Der er ikke, i modstand til Leones film, hvor Clinton står lurlig på mig og siger, hey, det skulle I ikke have sagt det der. Så skurkene ved, fuck man, vi har lavet noget lort her. Og så skal de til at trække, og så trækker Clinton og plukker dem. Så Django trækker bare uden, at de når at reagere faktisk overhovedet. Nu når vi snakker om karakteristiske træk i Cabuccis film, så er Franco Nero's figur, Jorlof Pedersen i Compañeros, han er ikke særlig karakteristisk i hans bevæbning eller noget som helst, men derimod hans påklædning. Han har et meget karakteristisk jakkesæt, han går rundt i, med sådan en lille kort slips. Han går rundt med en masse mexikanske oprører, og han bliver kaldt pingvinen, fordi han går rundt i det der jakkesæt. Og som kontrast til det, så har vi Vasco's lidt mere sådan laissez-faire tilbagetrukne personlighed. Og han går meget karakteristisk rundt med en barat på hovedet. Han har faktisk en vis lighed med Che Guevara. For at sige, meget stor lighed med Che Guevara. Så det er gerne sådan i Cabuccis film. Hvis ikke de har en karakteristisk måde at slå folk ihjel på, jamen så har de en karakteristisk fremtræden på en eller anden måde. Strejferen har også fået nogle karakteristika. Sådan noget som hans armbånd og hans lommelærke. Han er jo også langt mere antiheltet end Blondie var i min første western, Hævn for Alice. Blondie, han var lidt til en side. Han skød folk i hænderne sådan lidt overlænt og lidt blæret, og han var hævngærig og sådan nogle ting. Ah, din spasser! Og så kæft! Men i forhold til strejferen, så var han ingenting. Strejferen, han er nærmest psykopatisk at træk, men på den måde, at han ikke kan tåle, at nogen generer ham på nogen måde, så får de bare røvfuld. Og han er jo virkelig nedrig overfor bartenderen Carl. Og ikke mindst, da filmen slutter, og Carl er død, så forlader strejferen simpelthen bare kamppladsen, uden at sige farvel til Mette eller noget som helst. Han tager underkøbet 3 poser med penge, og efterlader kun 2 til Mette. Så han får mere guld til sig selv. Også skurkene i Cabuccis film,
de har også mange særlige træk, hvis ikke de endda har flere træk, end selve helten har. De er også, som regel, meget værre, end de er i Leones film. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at eftersom Kabutis helte, eller antihelte, de er nærmest af skurksiden, så er skurken nødt til at være endnu værre, for at ligesom have den der kontrast stadigvæk. Så er vi ligesom enige om, hvem der er, der skal dø, og hvem der er, vi holder med. Så man kan se det i for eksempel sådan noget som Django, hvor at skurken Jackson, han holder klapjagt på mexicanske farmer. Og hans gruppe af hættebeklædte Ku Klux Klan-lignende racister. Ligesom Ku Klux Klan, de hader nære, så har han på samme måde sin klan, der tager røde huer på, og så jager de mexikanere. Og så er der jo meget karakteristisk sådan en som Jack Palance i Compañeros. Han er simpelthen så ulækker at se på. Han har den der sleske, sorte hår, der blafrer i vinden, og den der meget mærkelige måde at tale på, og sådan lidt. Han er virkelig, virkelig slæsk og virkelig ubehagelig og sådan noget. Han mangler sin hånd, som han har erstattet en træhånd. Så han render rundt med den her, hånd, der er lavet af træ, i sin sort handske. Og han render rundt med den her Falk Marshall, som hele tiden er oppe i luften og spejder for ham, som han kan kalde ned med vilje, og han kommunikerer med den og sådan noget. Så i modsætning til Kabuti, så tror jeg, Leone, han har været mere interesseret i den her gråzone, hvor helten, han er sgu ikke helt fin i kanten, men skurken, han behøver heller ikke være rigtig klam. Meget godt eksempel på det er skurken Frank i Once Upon a Time in the West, hvor Frank, han har de her meget blå øjne, og han er glatbarberet, og han er faktisk nærmest pænere end hovedpersonen. Han har den her gode stil, og han ser rigtig fin ud, og så er han alligevel bare et kæmpe røvhul. Det interessante er, at oprindeligt så havde da Henry Fonda, som spiller Frank, han fik at vide, at han skulle spille den her skurk i Leones nye film, så dukkede han op med brune kontaktlinser, og han havde groet et overskæg og sådan noget ting, så han så sådan lidt klar mod. Og det var Leone meget imod, han ville have, så han fik det helt barberet af, og fik fjernet de her linser, så han havde de her blå øjne, som ellers symboliserer uskyld. I Strejferens Hævn har vi jo også en meget karakteristisk skurk. Jeg tænker her på Bjarke, som simpelthen er så utrolig ulækker også. Han går rundt den her måtte, nærmest en jakke, og han er jo simpelthen gusten, han er jo en rigtig stodder, som man kan sige, sådan en rigtig, rigtig gris. Og sådan hver gang han bliver liderlig, så får han straks det her stemme. Jeg indrømmer, at vi kom lidt skævt ind på hinanden i går. Men det skal vi nok få lavet om på. Kabuchi har en eller anden bizarre forkærlighed for noget med kirkegård, især ligkister, fordi både i Django og i The Hellbenders og i Compañeros, jamen der er ligkister med. Django, han gemmer sin Gatling gun i The Hellbenders, der gemmer de guldet i, og så i Compañeros, der gemmer de simpelthen en mand i, fordi de er ved at smule den her oprørsleder, som skal lave oprør her i Mexico. Og igen, sammenlignet med Sergio Leone, så kan man sige, i det hele taget, så er Kabuchis stil og hans billeder, de er meget mere deprimerende et eller andet sted. Altså for eksempel den der sjaskvåde og mudderbrune landsby, der er i Django, og i The Great Silence, jamen der er der bare sne over det hele, og det hele ser bare fortabt og altså fuldstændig dødstømt ud. Det synes jeg er en interessant kontrast til Sergio Leones sådan små, lidt halvidylliske og pueblo-landsbyer, hvor du har de der karakteristiske hvide bygninger og små farme over det hele, og træer og grøntsager. Og, hvor når vi kommer over i Kabuchis univers, så er det hele meget mere neddæmpet og underbelyst og deprimerende, sort, nærmest surrealistisk til tider. Meget tiden befinder vi os på kirkegårde, og det er gerne, når det er vejret. Det er lidt enten småhyggeligt eller pisuhyggeligt. For eksempel i Django, der er solen virker ned, og det er sådan lidt uhyggeligt, man ser alle de der kors, der er bøjet og væltet og blevet skudt i smadret i tidens løb. Hvorimod i The Hellbenders, der er det om natten, og der får regn, den får ikke for lidt. Det pisser bare ned, der er mudder over det hele, og alt er bare sunket i grus, og det er bare vådt og
gråt og snasket og grumset og virkelig ubehageligt. Man kan ikke regne med i Capuccis film, at helten overlever til sidst. Man kan ikke regne med, at det ender godt. I for eksempel The Great Silence, der bliver lagt op til en duel, men der kommer aldrig en duel, fordi hovedpersonen han bliver simpelthen plukket, inden han når at møde skurken rigtigt. Han bliver plukket gennem et vindue. Hvis ikke man har set filmen, så bliver man lidt overrasket, hvis ikke man kender noget til den. Så bliver man lidt overrasket, fordi det er den person, og, som man har fulgt med i den sidste halvanden time, som man har siddet der og hæppet på og haft sympati med, fordi han kan sige noget, han har stoppet osv. Og så lige pludselig, den her lidt sølle mand, han bliver bare brutalt gunnet ned alligevel. Hvorefter så de tilfangetagende gidsler inde i saloon, de også blev henrettet. Og så Loco, altså Klaus Kinski, redder sig ud af byen med sin bande. Både Sergio Leone og Sergio Corbucci, de har gerne en lille tendens til at krydre deres film med nogle småpolitiske budskaber. Mange af Corbuccis film har også politiske tendenser. Gode eksempler på dem er A Professional Gun og The Great Silence, og ikke mindst Compañeros. Det har for så vidt noget at gøre med, at de begge to er vokset op i et Italien, der var domineret af fascisterne og fascismens styre under Mussolini osv. Så de følte sig på det tidspunkt i deres liv, da de var blevet ældre, og de skulle lave film og sådan noget i 60'erne og 70'erne, så følte de sig meget sådan tiltrukket af at ideen om kommunisme med, at alt er lige fordelt, alle er lige. Compañeros, den er utrolig tydelig, hvor vi har en af hovedpersonerne, spillet af Tomas Milian, som simpelthen ligner Che Guevara utrolig meget. Han har i hvert fald den her meget karakteristiske paraf. Og så har vi en oprørsleder, som vil, uden at bruge magt, uden at bruge våben, vil han lave politisk oprør. Og han har et karakteristisk fuldskæg, så han kunne meget vel være en efterligning af Fidel Castro. Lidt som en slags overgang fra tidlig meget seriøse, meget dystre spaghetti westerns, og så over til sådan den nye generation af spaghetti westerns på den tidspunkt, der begyndte at bryde frem. Det er et eller andet sted ironisk, at Corbucci, som er kendt for at lave nogle af de allermest voldelige spaghetti westerns overhovedet, han endte på sine senere dage med at gå over og følge den nye trend, der kom i 1970'erne, med at lave komedie-westerns. Hvor det hele det er lidt mere det er lidt mere morsomt, der er lidt nogle sjove twists. Og vi kender den Trinity-film, og vi har alle de der film med Terrence Hill og Bud Spencer. Og sådan, det er lidt, det er meget ironisk og underlige ting og sådan noget. Cry Onion med Franco Nero, det var også en ret vild spaghetti-western, hvor Franco Nero han spiser løg, og så ånder han folk i hovedet, og så dør de i stedet for at skyde dem og sådan noget. Og af en eller anden grund, så gik Capucci med på den bølge, og han begyndte altså også at lave sådan nogle spaghetti westerns med humor i. For ham så er det en slags en lille overgang fra de seriøse til de sådan useriøse komedieagtige westerns, han lavede senere med mere eller mindre held. Jeg valgte at dedikere min film Sneiferens Hævn til Sergio Capucci, fordi jeg synes et eller andet sted, at hans stil er lidt mere fascinerende end Leones. Hvor Sergio Leone var manden, som brød med den amerikanske, klassiske, romantiske western-stil, som vi kender fra bl.a. John Fords film, så var Sergio Corbucci manden, som tog skridtet videre. Man kan sige, Leones westerns, de var meget uromantiske, og de skabte en masse røre. Men Corbuccis film, de blev endnu mere voldelige, endnu mere dystre, endnu mere sådan fascinerende faktisk et eller andet sted.